Er du skolepraktik på UC Sjælland og skal have refunderet dine transportudgifter, så skal du følge den lille guide her, som vil vise dig, hvordan du bruger vores blanketflow. Vi starter lige med at gå ind på websiden, vi skal bruge. Det kan vi skrive herop, SDBF, og taster enter. Det første billede, du kommer til, der skal du vælge, hvilken skole eller organisation du tilhører. Og her der er vi jo på UC Sjælland, så der bruger vi den. Klikker på fortsæt. Når du så kommer til den side, så skal du skifte login-type. Det er vigtigt, at du bruger dit NemID, så vi klikker på NemID for at logge ind. Her kan du så logge ind med dit bruger-ID og din adgangskode for at komme videre. Når du så er logget ind, så får du det billede her, hvor du kan se, at her er der ikke nogen aktive blanketter. Vi har et søgefelt for at søge efter blanketter, hvis vi har nogle i forvejen. Så har vi op i bjælkerne heroppe, hvor vi kan lave en ny blanket. Det gør vi lige om lidt. Og ind her, hvor du kan se mini-blanketter. Det er første billede, vi har nu. Så kan man søge. Man kan også lave en udvidet søgning. Så har vi nogle funktioner, hvor man kan se sine oplysninger, filbox, skifte adgangskode eller logge ud. Men nu bruger jeg NemID, så det er ikke særlig relevant for det. Og til sidst har vi så en hjælpeknap, hvor man kan se, hvad man kan bruge genvejstaster, hjælpedokumenter osv. osv. Vi laver en ny blanket. Der er rigtig mange forskellige blanketter, og man kan se, at her har jeg valgt nogle som favoritter. Og du kan også se, at vi har sådan en lille stjerneting i hovedet. Hvis vi klikker på den der, så forsvinder den. Vi kan også vælge at åbne den her, så siger vi, at vi gerne have den her rejseafregning, eller kørselsafregning. Så vælger vi den. Den vi vil have fat i, den der hedder befordringsrefusion, skolepraktik, version 1.4. Det er den, vi skal bruge til at oprette vores befordring med. Den klikker vi på. Her kan du se, at du udelukkende kan få befordringsrefusion, hvis der er over 10 km fra bopæl til skolepraktikstedet. Så det skal du selvfølgelig sørge for at vide. Så skal du udfylde nogle ting, og alle dem med den lille røde stjerne skal selvfølgelig udfyldes. Og jeg vil lige udfylde de vigtigste ting, inden vi går videre. Nu har jeg fået udfyldt navn og et CPR-nummer, som godt nok ikke er mit. Jeg har skrevet, hvilken uddannelse, det har I ikke noget at gøre, for der er ikke nogen rød stjerne ved. En e-mailadresse, det er vigtigt, at en e-mailadresse I bruger. En bopælsadresse, og her der står Søndergade 17 i Sorø. Og så får du spørgsmålet om afstanden fra bopælsadresse til skolepraktik er 10 km eller mere. Og der skriver vi ja. Hvis vi skriver nej, så får vi bare ikke lov at gå videre. Er du i praktikcenteret, så er det her, du klikker ja til praktikophold. Er du på skoleophold, mens du er i praktikcenteret, så er det her, du klikker ja. Vi tager den, hvor vi er i praktikcenteret. Så skal vi have en afstand fra bopælsadresse til skolepraktikadresse, og den kan vi finde via Google Maps, som vi lige går hen på en gang. Når man er på Google Maps, så kan man klikke på den lille pil, så får man det, der hedder en rutevejledning. Og der skriver vi lige vores udgangspunkt ud igen, som var Søndergade 17, og vi skriver vores adresse ind til vores arbejdssted. Det er Finlandsgade 18 i Haslev, den har vi der. Så kan vi se, at det tager cirka 35 minutter, og der er 34 km derop. Så vi går tilbage igen og skriver vores 34 km. Så skal vi vælge en startdato, og nu forestiller vi os, at vi starter, og der skal aflevere fra august måned, så bliver det jo den mandag den 1. Og slutdatoen, det vil så være den 31. Og så skal vi så have virksomhedens adresse, og det er igen Finlandsgade 18, og det er Haslev. Og så skal vi vælge en transportform, og det er sådan set, du kan lige så godt vælge offentlig transport, for uanset hvad du vælger, og uanset om du cykler eller går, eller hvad du nu gør, hvis bare du har 10 km, så får du for den billigst mulige offentlige transport. Så den vælger vi. Også selvom vi er eget bil, så vælger vi også bare den. Så skal vi finde den billigst mulige transportudgift, og det kan vi gøre via rejseplanen. Så vi hopper lige over på rejseplanen, og sætter vores egen adresse ind i første omgang, og så skriver vi, hvor skal vi til. Vi skal så til Finlandsgade 18 i Haslev, og så laver vi sådan en, der hedder Find din rejse. Og det kan altid godt betale sig bare at tage den første. Det er ubetinget også normalt den letteste her med at gøre. Så klikker vi på prisinfo og køb billet. Og der kan du se, at den står her til 45 kroner for en enkelt. Men du skal altid vælge den billigst mulige, det vil sige, at du skal oprette til rabattrin Øst 7. Klikker på den, og så kan du se, at vi er nede på 20 kroner og 25. Så vi går tilbage til vores befordring. Så skriver vi 20 kroner og 25. De 20 kroner og 25 er jo ikke den billigst mulige transportudgift. Det er kun for en enkelt tur, og vi har jo 2 ture om dagen. Så vi går lige ned til bemærkninger, hvor vi laver et lille regnestykke og skriver 20,25. Det er jo for en enkelt rejse. Og hvis vi har været der alle dage, så kan vi jo hoppe over i vores kalender lige og se, hvordan den ser ud i august. Og der er med forbehold for, at det er nogle helligdage, så er der 5, 10,
15, 20, 21, 22. Så er der 23 dage. Det er 20, 25 gange 23. Og eftersom vi har 2 rejser per dag, ganger vi det med 2. Og det giver så lige med et eller andet resultat. Det finder vi lige på vores lommeregner. Den har vi her. Regner det lige ud. Og som vi kan se her, så bliver vores beløb 931,5. Så de 931,5, dem skriver vi op, hvor vi havde de 20-25. 931,50, det bliver så vores beløb. Så skal du vedlægge bilag for din udgift, og det kan være rigtig svært, hvis du er på cykel eller du er i eget bil. Og det letteste her er at uploade et eller andet form for billede, fordi der er en lille stjerne, du skal altså vedhæfte et eller andet. Så nu tager jeg lige at tilføje en fil. Nu tager jeg så lige bare på sjov et billede, hvis jeg vil det. Jeg kan tage et billede af en bil. Åben. Det skal dog være ikke dumme billeder, der skal uploades. Vi skal have et eller andet, for så får vi ikke lov at sende dem blanket. Hernede der skriver vi også lige de 931,5. Så kan alle se, at det er, som det skal være. Så er vi ved at være ved vejs ende, hvor vi skal til at sende blanketten. Hernede der har du nogle andre muligheder. Du kan faktisk få vis blanket som pdf, det vil sige, at den downloader den til din computer, eller hvor du sidder hen, hvis du bruger din telefon. Og så har du den som pdf, den du har lavet, altså en kopi af den. Du kan også gemme den som klade. Du kan også lave en kopi af den, hvis det er det samme, du laver hver gang, og der er få rettelser. Når du så er færdig med det, så kan du sende din blanket. Så vi klikker på send. Og der er det rigtig, rigtig vigtigt, at du vælger den rigtige person. Og det skal selvfølgelig være den instruktør, du nu har. Og nu kan jeg jo søge på mit eget navn, og det vil så være mig, forstruktør og murer. Den skulle sendes til, navnet finder man, og så trykker man på send. Og så vil han så modtage den, og det kan man bare se, at jeg allerede har gjort. Så den her blanket, jeg lige har lavet, kan man se, at den står og venter på mig, så jeg kan godkende den dertil omkring den først. Det var alt for nu. Tak!